Vi er på event i weekend i Dur, altså ungdomsrådet på Mors, hvor vi snakker rigtig meget og planlægger om, vores kommende event, vores åbningsreception. Almen bestyrelsesmedlem. Jeg hedder Bastian, og jeg er også almen bestyrelsesmedlem. Jeg hedder Marie Louise, og jeg er PR- og kommunikationsansvarlig i Dur, hedder Sofie, og jeg er formand for Dur. Jeg hedder Lars, og jeg er medlem af bestyrelsen på Dur. Jeg er Emil, og jeg er medlem af Dur, bare helt almindeligt medlem. Og jeg hedder Katrine, eller AK, og jeg er næstformand, eller intern formand. Jeg melder mig ind i Dur, fordi jeg gerne vil give unge på Mors en mulighed for at lave nogle aktiviteter sammen på tværs af alder og nogen, man rigtig vil snakke med sammen. Jeg har valgt at melde mig ind i Dur, fordi jeg gerne vil være med til at sørge for, at der sker nogle ting herude på øen. Jeg synes simpelthen, at der sker for lidt. Og også lave nogle events på tværs af at de unge sørger for, at der bliver lidt mere ungdomsliv og lidt mere et ungdomsmiljø. Det synes jeg, der mangler rigtig meget. For mig i hvert fald også for at give muligheder til de unge. Det synes jeg i hvert fald også selv, jeg som unge på Mors har manglet lidt, at der var nogen, der tog hånd om de unge og gjorde noget for det. Gav os nogle muligheder. Så det synes jeg er vigtigt, og det synes jeg, vi kan give i det her ungdomsråd.